Thomas Kortegaard har kontraktudløb i AC Horsens til sommer, men han håber, der bliver plads til ham i den kommende sæson også, siger han til Horsens Folkeblad. Thomas Kortegaard fejrer til sommer 10 års jubilæum i AC Horsens. Den 33-årige højreback skiftede således til klubben fra OB i 2008 og har været det lige siden. Kontrakten mellem de to parter udløber til sommer, men hvis det står til Kortegaard selv, behøver det ikke slutte der. Nu ved vi, at det hedder Superligaen efter sommerferien, og så må det betyde, at der bliver god tid til at få truppen på plads. Jeg håber, at der også vil være plads til mig fremover. Min efterårssæson var den bedste i mange sæsoner, og jeg er ikke mæt af fodbold, siger Thomas Kortegaard til Horsens Folkeblad. Thomas Kortegaard har spillet i 23 af sæsonens 26 Superliga-kampe. I 19 af kampene har han været en del af startopstillingen. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu af Nikolaj Skovsgaard til FN.